Denne dokumentar handler om at leve livet med 300 km/t. Vi er derfor i dag taget hjem til Hans og Helle i Slangerup, der trods deres gennemsnitsalder på 50 bruger det meste af deres fritid på en toptunet motorcykel, der kan køre mellem 250 og 300 km/t. Helle arbejder til dagligt i Mærsk, og Hans er ejeren af Åsen Motorcykler. De vil fortælle os en hel del om deres liv, om hvordan det er at køre race. Jeg er i dag 53 år og startede med at køre som 49-årig, det vil sige, at jeg har kørt på banen i 4 år. Jeg startede rigtig med at køre på banen, da jeg var 39, og jeg er nu 47. Min hobby den startede faktisk fra jeg var nyfødt lille bitte, fordi mine forældre har kørt, og mine brødre har kørt, og motorsport har altid været en stor del af vores familie. Jeg har kørt motorcykel siden jeg var 16. Så købte jeg en motorcykelforretning i 2006, og på den var der et stort lager af nedskrevne varer, som jeg byttede til en banedag. Så var jeg ude at køre på en racerbane, og det var egentlig det, der satte det i gang. Året efter købte jeg en racermotorcykel. Så jeg kom i gang som 49 år. Jeg har kørt på hobbyplan i nogle år. Og på en af de events, vi var på nede på Most, nede i Tjekkiet, så jeg Helle for første gang. Der var hun kæreste med en anden, og jeg var stadigvæk gift, men der var sådan et eller andet, der sagde, at det var måske værd at jagte på et tidspunkt. Og så udviklede det sig på den måde, at jeg blev skilt, og noget tid efter blev Helle skilt, og så mødte vi hinanden igen i Tjekkiet nede på Brno. Racerbanen dernede, og det er vel så et par år siden. Det må vel være 3 år siden. Ja. For mit vedkommende er det en del af mit arbejde, i og med at jeg arbejder med motorcykler til daglig. Og så ser jeg det at komme ud på banerne som en mulighed for at komme ud til nogle kunder, så man kan være sammen om noget fælles, og så selvfølgelig også forsøge at få solgt nogle varer. Men det er jo også gået hen og blevet en livsstil, for vi bruger jo al vores ferie, og jeg bruger i hvert fald alle mine ekstra penge. Alt, man har for at komme afsted, og man har flesteparten af sine venner, som også ligger og kører, som vi er sammen med på de forskellige events. Mange af dem, der kører i dag, ligger aldersmæssigt i hvert fald over de 30. Det er typisk folk, som tjener forholdsvis mange penge, fordi det er en dyr hobby. Så kræver det altså enten, at du har afsindig god til at finde sponsorer, eller tjener rigtig mange penge. Ja. Fordi på det selv niveau, der vi er på, som egentlig er et hobbyniveau, altså der ryger mellem... Altså hvis du skal afsted på 2-3 events, koster det 50.000 for med cykel og grej og alting. Der løber hurtigt jeg plejer at sige mellem 150 og 250.000 per sæson, hvis du kører sådan en serie og så lidt ekstra. Så det er sindssygt dyrt. En af de omkostninger, der kan være, er selvfølgelig, at det går galt. Man ligger og kører på 2 hjul, og man kører meget hurtigt. Fordelen ved at køre stærkt på en bane er, at sikkerheden som oftest er i top. Men ting kan gå meget galt, og man kan komme alvorligt til skade. Så det er selvfølgelig en af de risici og en af de omkostninger, der kan være. Jeg har kun været væltet 2-3 gange. Den ene gang blev jeg slået temmelig hårdt, men ikke noget knækket. Kun slået, ja. Og ellers har det været småting, kureture, hvor der ikke sker noget som helst. Ja, der har jeg været lidt mere ramt. Det er nok i kraft af, at jeg har kørt lidt mere. Jeg ramte chikanen på Padborg Park, og der gik der en skulder i stykker. Og så stod jeg af med 230 km på Schweizer Dreieck i Tyskland. Og det var nær ved at gå rigtig, rigtig galt. Jeg røg af banen, og så ramte jeg en grøft, og så kan jeg ikke huske mere. Og jeg troede faktisk et stykke tid, at det var der, jeg var stoppet. Men så fik jeg at vide bagefter, at jeg var røget i grøften, og så er jeg røget op ad grøften, og så 150 meter hen. Og jeg så sagde, 150 meter, det er langt. Mit hus er 15 meter. Men det er rigtigt, så viste det mig på videoklippet, hvor jeg lå hen. Og der havde jeg mast hjerte, brækkede lunger, eller ikke brækkede lunger, brækkede ribben, og punkteret en lunge, og brækkede næsen, og ting ind gennem halsen. Og da jeg kom på skadestuen på hospitalet ved banen, så siger de, hvorfor kommer du herind på din fødselsdag? Så
Så siger de, jeg har ikke fødselsdag i dag. Så siger de, jo, det har du nu. Og de var sikre på, at jeg havde brækket ryggen. De vidste det, og jeg havde været igennem røntgen og MR-scanning 3 gange. De kunne bare ikke se det. Jeg havde ikke brækket ryggen, så jeg var bare rigtig, rigtig heldig, når det nu skulle gå galt. Men mange står af, måske mindre dramatiske uheld, men ødelægger måske et håndled så meget, at de får problemer med at udføre deres erhverv bagefter, eller må være sygemeldt i mange uger for deres erhverv. Så det har omkostninger, og det er en risiko, selvom det er sikrere end at køre på gaden. Ja, det er der. Der var en af Danmarks suverænt allerbedste kører, Thomas Harding. Han døde sidste år på Padborg Park i et uheld, som der er mange, der giver banen skylden, men det var hans egen skyld. Han lavede en kørefejl på et tidspunkt, hvor han egentlig lå forrest, og det var slet ikke nødvendigt at køre så aggressivt, som han gjorde. Men han døde af det, og det sker. Men det er sjældent. Altså det er, det er farligere potentielt at gå til ridning, end det er at dyrke motorsport. Der er flere, der omkommer ved ridning, end der er folk, der omkommer ved motorsport. Jeg ser i starten, så synes jeg faktisk, at det var lidt problemer, særligt når du lige er startet, og det er de andre mænd, du kører sammen med, også lige er startet, fordi i deres verden, så er der ingen piger, der kører hurtigere end mig. Og hvis man så tilfældigvis kører hurtigere end nogen af dem, og de ser din rottehal eller noget, så lige pludselig så kortslutter det et eller andet, og så giver det gas. Og nogle gange kan de køre dig af, eller de kører sig selv af, fordi den pige, der kører hurtigere end dem. Det er faktisk det eneste problem, man har, fordi man opnår hurtigt den respekt, som man nu har og gør sig fortjent til på banen. Altså kører du som en idiot, så får du dog ingen respekt. Og det er lige meget, om du er mand eller kvinde. Kører du godt, så får du fuld respekt, og det er lige meget, om du er mand eller kvinde. Det er svært at sige. Så længe det er sjovt, så stopper vi ikke. Jeg kan godt mærke, at jeg kører mindre nu, når vi er afsted. Altså jeg skal ikke ud og køre alle pas, altid. Jeg kører lidt mindre tid, men kører lidt mere effektivt måske. Men indtil videre har vi ingen plan. Jeg har ingen plan for at stoppe. Altså, hvis man nu regner ud rent tidsmæssigt, Jan Jespersen, han har kørt i 30 år, og han holder også som regel pole nu. Så jeg regner med, at når jeg har kørt i 30 år, så holder jeg også pole. Der er 69, så der er ingen planer om at stoppe. Nej. Lost under the surface. Don't know what you're expecting of me, but under the pressure of walking in your shoes.